bare har sjældent givet så god mening, mand. Fuck, en syg aften i år. Vester! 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 Ah, I er jo asfaltbalværter. Altså, har I styr på det? Sådan der? Du skulle da ikke ligge og sove. Kom på med tøjet og så op. Du kan ikke nægte her. Fuck er det her også? Ofte når vi nogensinde? Det kan skikke godt, bror. Op med dig, bror. Vi skal have vikker, Carlos. Hvad fanden var det? Vi skal tage dig selv. Nu op. Er der høje? Er der høje? Så kender man Carl. Carl, kom nu. Kan du huske, vi vandt i går? Nej, dreng. Vi vandt i går. Nej, ikke lys. Jo, vi vandt i går. Carl, vi vandt i går, for helvede. Vi skal drikke videre. Du er asfaltbalværd. Kom nu. Kom nu, sove. Du har kæmpe ansvar på din skulder. Ja, ja. Kom. Hvor skal jeg? Jeg er god fucking sulten. Så vi tager på kagekød nu, og så får vi noget mad, og så drikker vi videre, eller vi finder ud af et eller andet. Så finder ud af, hvad vi gør med det her skide fucking asfaltbalværd. Vi skal bare lige på kagekød og få noget mad og så. Så kom, op med dig. Tag noget tøj på. Klokken er 4:30, bror. Vi skal i gang. Du har fucking været der, bror. Ja. Jeg har ikke drukket juice i 4 år. Det eneste, der drukket juice med, det er vodka. Ja, men fuck, du skal sige. Jeg er færdig. Jeg gider ikke mere. Jeg er færdig med skole. Jeg er færdig med alt det her. Jeg tænker, vi skal være fucking værter. Vi bror, jeg aner ikke, hvad vi skal gøre med asfaltball, bror. Det er noget værre lort. Det er asfalt. Det bliver shit show. Det bliver shit show. Ja, Max er noget meget god værk. Det er din. Ej, han er fandme lort. Ej, det skal være meget bedre. Det kunne være sådan en backup danser, Chris, der kunne synge. Ja, det var måske meget godt. Vi skal være meget bedre. Langt bedre. Jeg har hørt det så som Simon Bæk og Andreas Emilio. De var helt vilde dengang, har jeg hørt. Der er også dem, der er pillet ned fra bygningen. Gud ja, det var legender jo. Men, det var jo helt vildt. Dem bliver svært at slå, ikke? Vi skal gøre et eller andet, som vi slår det. Vi skal finde ud af, hvordan fanden vi bliver de her værter, som ingen vil glemme. Som folk vil se tilbage på og tænke, det er sådan her, vi skal være værter. Det er det, vi skal finde ud af. Jeg er nødt til at finde ud af, hvad fanden vi gør med det her værd, eller hvad? Jeg er nødt til at finde ud af, bror. Det er jo som om, vi skal ud på en rejse eller sådan noget, ikke? Ja, skal vi ud og rejse? Skal vi tage på en fucking rejse, DJ? Vi skal ud og finde os selv. Skal vi gøre det? Skal vi ikke det? Kom, lad os... En rejse. En rejse? Vi skal jo... Noget spirituelt, tænker jeg. Noget spirituelt? Vi skal jo... Det bliver... Jeg har set sådan et program med sådan to værter, der tog ud at rejse. Der tog på sådan helt syre trip, psykedeliske ting og... Ayahuasca og sådan der. De endte med at finde sig selv, og de blev meget bedre mennesker. Og de kom ud og sådan noget. Så du siger, at hvis vi tager på sådan en rejse, så kan vi blive bedre værter? Ja, det er jeg sikker på, vi kan. Jeg er sikker på, at vi bliver værter. Det er jo lidt sådan no-brainer, ikke? Det er no-brainer. Vi skal gøre det, siger. Vi skal simpelthen. Men. Vi skal på en pilgrimsrejse. Hvordan gør vi det? Vi er på 15 dages druk. Det skal vi sgu nok få. Så vi skal jo bare, det er jo bare om at pakke det hele, og så koble af. Jeg ringer til min mor og siger, at jeg sover hos dig. Ja. Så må du ikke tænke på, hvornår du skal hjemme. Ja. Så er det bare afsted, jo. Så må vi bare, vi følger vores hjerte. Vi skal ikke have nogen plan. Vi skal bare følge vores hjerte. Nej. Så hvor skal vi køre hen? Godt spørgsmål, skal starte. Lad os køre, så ser vi, om der sker noget. Ja, lad os gøre det. Jeg har en kører så stiv, jeg er lige nu. Sikker. Det er jo fucking ulovligt. Det er godt, vi starter sådan her. Det er godt, vi starter sådan her. Jeg synes, det er fedt, vi starter sådan her. Det gør jeg lavet. Det er fucking godt, det her, bror. Fuck, hvor er det koldt her. Ja, det er derude, jeg kom. Det er sgu hardt for alle af. Hold! Hold! Skal du se, Ron? Hvad, altså, fedt, mand. Prøv at høre, vi vandt jo asfaltballværter. Det er også der skal være værter til asfaltball. Men vi ved ikke rigtig, hvordan. Vi ved ikke, hvordan og hvad en god vært er, og hvordan man er en god vært. Så vi tænker, at vi skal på en pilgrimsrejse. Vi skal på en rejse for at finde os selv. Og vi skal ud i verden og opleve alt muligt. Kan vi hjælpe? Vi hjælper. Hvad er det? Hvad er det? Nej, løj. Hvad skal vi gøre med det? Spis det. Bare klukke en hver. Skal du også have en? Tjen. Hvad er det her, brændende? Solo gay boys. Gay boys? Ja, fuck sker der. Hvad er det her, vi har spikset mod? Det smager en lort, Carl. Det smager fucking lort. Fuck, det er ulækkert det her.
Asfaltballet var lige rundt om hjørnet, og drengene var endnu fortabt. Kun en spirituel vandring ville give CJ og Duster det, de havde brug for. Hvad er det? Vi står med to kæppe og en hund for helvede. To minutter har vi siddet bag jer, mand. Flyt jer. Så flyt jer for helvede. Det er jo åben vej, altså. Yeah. Til at køre forbi. Hvad skal jeg med en hund? Ej, nu bliver det fandme for mærkeligt her. Hvad fanden er det, der foregår? Ej. Hvad laver du? Hvad laver du? Ej, det er simpelthen for mærkeligt. Så må jeg gå ud til siden. Vi skal ikke, have den der hund med. Ja, lad den bare gå, ikke? Jo, jeg ved ikke, hvad fuck det er, altså. Væk. Ja. Ja, den løber bare. Vi kører videre ind. Kom. Fuck, den er trolig, mand. Kunne de tidligere værter mon give Duster og CJ det, de søgte? Drengene vandrede videre, ud i det ukendte. Se, der er en hest. En mystisk verden, hvor elver, orker og ridder alle søger en central ring, må besejre. Et bal uden dans er ikke et bal. Hey, drenge. Hvad så? Okay, okay. Jamen, I ser lidt søgende ud. Hvad er det? I vil gerne lære at danse, eller hvad? Ja? Harry. Nå, skal vi prøve det, drenge? Dance on the floor, in the round.
Carl! Carl! Nej, hvor er du? Hvad fuck sker der, hvor? Fuck! Carl! Carl, for helvede! Carl, du blev drukket! Carl! Carl! Du blev drukket! Jeg ved, hvordan jeg skal være der. Jeg ved, hvordan I skal være der! Vi skal være værter! Vi skal være værter! Vi skal fucking være værter! Kom nu! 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 Kom nu!